Jeg stemmer for i dag. Åh, skat, snak lidt fræk til mig. Lad os lige sige godmorgen til din mor, som jo altså er med og har ønsket en sang til din far, Anders. Godmorgen, radiomor. Godmorgen, Mathilde. Godmorgen. Vi har også fået den sønderjyske far med, Anders. Jamen, det har vi. Godmorgen, far. Ja, morgen. Tillykke med fødselsdagen. Tillykke med fødselsdagen. Ja, Anders, uanset hvad, så bliver det rigtig ubehageligt for dig. Det bliver simpelthen noget taget advart om. Jeg fik jo også lige at vide, at der faktisk skete noget ganske særligt på jeres bryllupsnat tilbage i 89, den 23. september. Der lavede I jo simpelthen, Anders. Ja. Han er godt lavet, det synes jeg. Du har jo masser af humor, ved vi, Svend. Og musik og jokes, det står bare i kø. Og så synes mor jo, du har en meget, meget stimulerende stemme. Ja, tak. Godt. Prøv at høre. Okay. Lad os komme i gang med det her, så vi kan blive overstået. Fødselsdagssangen fra Anders' mor til Anders' far. Hipora, far har fødselsdag. Jeg mindes kun med smil vores bryllupsdag. Ja, det var på et knap, men der var intet, der var slapt. Sådan en nat som efter bryllupsdagen, den skulle man bare have mange flere af. Jeg stemmer for i dag. Jeg er klar, skat, så det er sagt. Hurra! Spring du bare på mig. Nej. Det er dejligt. Kære skattemand, stort tillykke. Du har fødselsdag i dag. Ja, du har. Ja, du har. Så du kan bare tage et stykke. Oh, oh. Af min bag. Nej. Ja, så er der selvfølgelig kære, hvor du. Jeg ved godt, at Anders rødmer. Ja. Ja, det er lidt ubehageligt for dig. Men det kan vi to ikke tage os af. Der slet ikke, når far bliver sødere og sødere. Hver gang han er fødselar. I dag er jeg sgu super klar. Ja, hurra, far, fødselsdag på vores bryllupsdag. Kom han straks og sagde, er det lidt lang tid siden, men den virker stol over mig. Sådan en nat som efter bryllupsdagen, den skulle man bare have mange flere af. Jeg stemmer for i dag. Åh, skat, snak lidt fræk til mig. Anders, du kom så til verden nu. Det var kærlighed fra mor og far. Og hvem kan ikke lide lidt kuvøse gå? Det kan hvert fald mor. Og hun er lystig, fordi at hip hurra. Far har fødselsdag, du er en fest at leve sammen med hver dag. Ja, du er min eneste igen, jeg siger det igen, du er fræk. Så lad os tage en ekstra bryllupsnat. Ja, bare dig og mig i vores seng, min skat. Ja, og for godt. De tre skal slides op til det helt væk. Hurra! Det er din fødselsdag! Ja, tak. Så. Godt. Nå, men tillykke med fødselsdagen, far. Ja, tak for det der. Det var helt gørligt. Lad os vågne. Du må hellere se, at jeg får pusset af jern, som det er. Ja. Får du pusset det jern? Det er sikkert, hvor mor bliver glad for. Nu holder det her. Godt.